Kom nu, ikke? Det var en... Hvad vokaler har vi? Jeg er rimelig sikker på, at vi skal ind sådan et eller andet med sådan et eller andet. Jeg er ved at tage herinde nu, der er ikke gør det her. Må jeg høre, Rasmus? Vi har også fået mere end rigtigt. Det var jeg en børnehave. Hvad står der? Hvad står der sådan? Nu? Der er ikke af. Det er rent, altså rent grammatisk udtalt korrekt, står der bare. Hvad står der nu? Der står der. Og her står der. Rent grammatisk udtalt står der bare. Så står der så nu. Det er så bare. Fordi du skal lade tungen ud på tungen, men det er ikke. Så står der. Artemus. Hvad med? Der er nogen, der har sagt. Hvad nu? Der står der. Nej! Der står BAS! Ja, jeg ser er det 6. eller 7. der kommer lige så. 17. Ja. Yes! Ja, det står der bare. Det er mange penge til hovedet. Hvad står der så nu? Jeg ved ikke, hvis smagen først er ved at... Det går være. Hvad? Er vi ved at... Sådan fuld? Ja, sådan. Ja. Du ringer. Smil. Hvad hænder? Jeg filmer. Den der. Godt godt, Anders. Nu er det så meget. Så kan jeg ikke få en... Vi filmer. Hvad filmer vi? Det er hende. Okay. Du er ikke med på det, ikke? Jeg filmer. Det er med at være på. Ja, men det er. Det husker vi. Hvor bliver han af? Jamen, du faktisk også ret fræk. Jeg havde fandme håbet på, at han kom sig, at han kunne blive pakket op. Jamen, det er det. Jeg havde fandme håbet på, at han kom sig, at han kunne blive noget op med Dennis. Det er fandme uhyggeligt, det der. Ja, hånden. Den magiske. Ja, sådan der. Befri ungdomshuset. Sådan der.